Nu skal vi køre langs hækken og hallen. Emma, hun overhælder mig. Jeg er så lige her. Må jeg ligge foran? Jeg kan lige så ned. Vi kører. Og de er på vej op her. På vej op. De er lidt svært. Og nu kører de derop, man kan ikke så godt se dem på solen. Det var bedre. Jeg er et stønnende proster bagved. De er derhenne. Okay. Nu kommer jeg lige her. Okay, great. Og så kan vi Karoline og Jøsse er lidt forud. Og de vinder. Der. Og der kommer Emma. Ja. Så vi er alle samlet. Nu har vi kørt rundt om ringen og igennem skovene. Nu skal vi op og køre 8-taller mellem træerne. Derop. Tak. Og Denise kommer rundt om tøjet. Og Mathilde er også rundt om tøjet. Vi tager nogle store buer udenom. Og der kommer de, og hun har allerede sat den næste sted. Og Karo, hun kører. Ja, det er svært at se. Og de er her alle sammen. Så. Nu skal vi køre skolegården rundt på under 1 minut. Og så kører vi. Og alle kommer godt på start. Kom så, Emma, lidt hurtigere. Og det går godt for alle. Og ja, sådan her. Og Et ansigt. og der kommer den. Og så skynder lidt. Nu har vi kørt skolegården rundt på 54 sekunder, og nu skal vi videre. Og nu skal vi lave koldbøtter rundt om stængerne. Kom så Denise! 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 Woo, det er godt! Så Denise! Kom så Denise! Kom så Josse! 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 Ja, det er godt! Det er godt det der! Kom så Josse! Mål! Første hold kom igennem på 56 sekunder, og de er kun 2. Nu er det andet hold med kun 2. Kom så Kav! Kom så Kav! Kom så Kav! Kom så Kav! Husk! Kom så Kav! Kom så Kav! Kom så Kav! Ja, det er godt! Kom så Kav! Kom så Kav! Kom så Kav! Ja, det er godt! Så dygtig! Kom så Emma! Kom
været rundt på 52 sekunder. Den er på standby. Hvad? 3 nu. Og her kører Denise. Denise er afsted. Mathilde kommer der, og de er fuld gang, og Emma kører der. Og vi er fuld gang. Vi kommer ned i skyggen. Og jeg kører. Og vi skal lige rundt. Og der er en bil, der bliver tændt. Vi skal passe på. Og der kører de. Og de får at køre lidt fremover. Så det er lidt fint. Der er lidt vejarbejde, men det går ikke. Det går godt. Så nu af. Der er en pige. Og vi kører rundt. Og rundt. Hej. Der. Kommer det. Der. Så. Den der. Der. Sådan ja. Og sådan der. Og så kan man. Og så er vi oppe. Og nu skal vi køre ned ad bakken. Så skal jeg lige se jer. Så stopper jeg. Tak. Og Denise kommer under med tøjet. Og Mathilde er også under med tøjet. Vi tager nogle store buer udenom. Og der kommer de, og hun har allerede sat den næste sted. Og Karo, hun kører. Ja, det er svært at se. Og de er her alle sammen. Så er vi samlet. Det er godt. Og hold lidt vand. Vi er alle sammen. Nu skal vi køre atletikbanen rundt. Og så cykle. Og værsgo. Og så kører vi. Emma, kom ud på banen.